tidligere, så hørte de dig og Jens, der jeg skal sgu ikke de træner der, de snakker om, så var jeg selvfølgelig nysgerrig. Ja, Jens. Jo, jeg var over hente i dag, over i OC6 HR, ikke? Horsens afdelingen, ikke? De solgte for et dødsbo, så, og jeg fik det til en rigtig, rigtig fed pris. Ja, det er jo det, vi godt kan lide, jo for fanden, ikke? Jo, ikke? Først havde de jo til 10 kilo, ikke? De er jo et længere stræk, ikke? Jeg kunne godt lige se mig i sådan en bil der på motorvejen med 1.500, ikke? Den tror jeg er hurtigt. Θα το κάβητη, από το splitter αυτό που πούμε έτσι. Πες και εσύ κάνει σαν ημικατεύθυνση. Понятно, как орда с 2 метра, 40 метра. Ja, to postawię. Ekstremalny sport. Kibica to fajna jest. Po prostu nie nadaje, tylko opiera sygnał.